Frem! Forræderen! Axel! Velkommen. Du skal sidde ned. Smiløberen! Han er gaten! Sæt dig ned, ja. Axel. Du skal sidde i samme sofa som Tage, hvis det stadig kan lade sig gøre. Ja, jeg tager afstand fra ham. Føler du dig stresset, Axel? Det er et gammelt bekendtskab. Det er ikke nyt. Det er i hvert fald tidligere på nuværende tidspunkt. Ja, nu er det tidligere, ja. Axel, føler du dig stresset? Overhovedet taget ikke. Overhovedet taget ikke? Tage mener altså, eller har i hvert fald ment, at du var stresset, ikke? For skulle vi ikke lige prøve at se, hvad det egentlig var, der skete med Axel? Ja, det er jeg spændt på. Frisør Tage Frandsen har inviteret Axel Strøby til et eksperiment, der skal starte på Frederiksberg Hospital. Her ønsker man at teste kendte menneskers stressfaktorer kontra ikke kendte menneskers. Axel er opsat på dette eksperiment og ser frem til at blive testet grundigt igennem. Men det er rent fup, der har sat sig for at teste Axels stressfaktorer. Goddag, Axel. Skal vi se, hvis I er lidt skal vi lige lidt her i gang. Så går vi. Dag, Tage. Dag. Velkommen. Hvad var det? Hvis du sidder ved siden af den pæne unge dame, det er over i hjørnet. Ja, det er godt, tror jeg, gør. Det er stort for dig. Helle Cecilie. Ja. Det var et flot navn. Tak. Helle for Cecilie. Jeg vil først sige velkommen til jer alle sammen. Ja. Og jeg vil først fortælle jer sådan lidt om forskellige former for stress. Man taler om akut stress, posttraumatisk stress og kronisk stress. Det drejer sig om psykologiske og somatiske reaktioner. I må endelig, altså hvis der er nogen fremover, I ikke forstår, ikke? Ja, det, så må I endelig sige til dem. Og ikke et billede af det somatiske. De psykologiske reaktioner, det kan være angst, det kan være anspændthed, træthed, seksuel dysfunktion. Og der kan det seksuelt. Det er ikke noget. Jeg tror, vi holder lav profil med det der i dag. Lad os se en gang. Vi skal have spændetråder på. Det er det, man har holdt op med at bruge i psykiatrien. Det er noget, vi kun bruger i laboratoriet. Grunden til, at vi bruger dem. Jeg klæder dig til. Altså for at man har nogenlunde lige undersøgelsesvilkår, så er det ikke sådan, at en med store bøffer får andre målinger end en med små muskler i armene, vel? Det skal jo være ensartet. Er det en, der er lidt prikket og tærnet? Nej, der er kun en lille type. Det er jo et spændtrøj på, hvad jeg siger. Så det er sådan, der vil holde sig. Kan godt ned i? Jo, tak. Ja, så vil vi være, der tror jeg. Ja. Over i laboratoriet. Der er ingen, der kan hjælpe dig. Det går den aldrig mere. Jeg tror jeg lige, jeg skal... Ved du hvad, jeg tror lige, jeg sparker den ind under, så... Et til mit tag, så... Ja, så... Er der ikke nogen, der ødelægger den i hvert fald? Jeg er lidt slammet her. Ja, må ikke. Åh, for søren. Ja. Prøv nu, vi skal skynde os lidt. Ja, vi så der, hvor de gik hen. Ja, så ligger de også i ting med det, vi kommer med spænding på. Ej, hvor er det ondt. Aflæg, hvis man har det skidt. Hvad er nu det? Hallo? Hallo? Er der nogen? Hallo? Hvad mener du? Prøv lige at se, der ligger en liste af alting her. Ja, vi kan jo ikke trykke på telefonen. Ved du hvad, vi tager da bare røret af. Prøv at se. Så skal man jo fat i sådan en der. Hvis jeg nu skubber det ud til dig. Ja. Det vil du ikke have. Nej. Du har nummeret, ikke også? Oh, nu tror jeg, nu tændte lyset. Du tændte lyset. Ja, var det dig, der tændte lyset? Jo, jeg skulle ikke. Hvad nu? Ej, hvor underligt. Hvad mener du? Skal jeg tage den? Nej. Men hvad mener du? Hvad mener du til? Hey! Hey, I vil godt, I skal ikke være herude. I skal ind i jeres værelse nu. Vi er allerede inde i systemet. Ind i jer. Jeg tror ikke på os mere. Han tror, jamen, vi var patienter. Så tager de bare, ja, det er godt. Så rolig nu. Skal vi ikke prøve at ringe igen? Hallo? Hallo?
Jeg får hår i munden. Jeg kan jo sgu komme i den situation her. Der er en elevator. Altså, vi kan den, trykke noget, kære. Det kan ikke være med at trykke noget. Vi kan trykke noget. Bare trykke på den der, og så tage ned, og så siger vi, at vi kan ikke trykke os ned. Kommet forkert. Efter kl. 16 tilkaldes elevatoren ved kontakt til vagthavende på personsøger lokal 750-307. 760. 760-307. Var det ikke 760? Hvad? Ja, det var da... Ja, 760. 760. Ej, jeg prøver lige igen. Efter kl. 16 tilkaldes elevatoren med kontakt til vagthavende på personsøger lokal 750-307. 750-307. 750? Ja, det synes jeg, hun sagde. Jeg synes, det er fri. Nå, prøv lige. Prøv lige den der. 760. Prøv. Nå. Der kommer nogen nu. Ja. Hej. Hej. Hallo? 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 Hvad? Hallo? Kan du få os rundt eller videre? Kan du få os rundt eller videre? Kan du ikke tale med hende? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Nej. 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 Hallo? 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 Jeg tror, det er en forvirret dame. Ja. Kan du give mig det rør der? Kan du give mig det rør der? Hvad skal vi stille op med? Ingen til at ikke noget. Hallo? Hallo? Kan man ikke bruge telefonen? Kan man ikke bruge telefonen? Jeg tror, du skulle ind i seng. Skal jeg i seng? Ja. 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 Det er prins Henrik. Kæft, okay, nu kommer der en til der. Prins Henrik. Ja. Det er ikke muligt. Kom her. Nej, jeg er prins Henrik. Jamen, det er godt. Hvad laver I herude? Nej, I ved godt, I skal være inde på stuen, den over 18. Det er et eksperiment. Ja. Jens. Ja, kom. Det er prins Henrik. Jamen, det er godt. Jamen, så ret mig op, mand. Ja, ja. Kom. Ja. Sæt dig lige ned. Vi deltager i et videnskab. Ja. Lad os sidde og sidde stille i dag. Ja, jeg skal lige tage. Hvad laver I herude? Eksperiment. Nej, nu må du op. I ved godt, I skal være inde på jeres stue efter klokken. Ej, altså, vi er i eksperiment. Ja. Men vi laver ikke andre eksperimenter her på gangen. Nej, men vi er altså ikke kommet ikke med, da de andre gik ud af døren, så de gik den vej. Inde. Okay, lad mig lige prøve at tjekke det. Jeg prøver lige at tjekke det, for der, altså, vi nåede ikke. Vi skulle hen på et laboratorium med de øvrige, men så smækkede døren i, og vi nåede ikke at komme igennem døren. Okay. Det er Per oppe på træerne og på syg. Jeg står her med et par personer, som hævder, de er med i et eksperiment sammen med Mette. Med Mette Petersen, altså vores Mette. Vi anmoder om assistance ved opgang 1. Og vi anmoder om assistance ved opgang 1. Vi har alarmopkald 05. Og jeg gentager, det alarmopkald 05. Jeg er nødt til at lige at smutte et øjeblik. Vil I være søde og blive stående her et øjeblik? Jeg skal nok komme tilbage. Ja, vi skal bare ind igen der, så vi kommer ud. Ja, men jeg må ikke lukke jer ud her. Det er jo det, hvor hun kan forsikre dig. Vi kan lige gå ud. Men nej, jeg er I er nødt til at blive herinde. Jeg ved jo ikke, hvem jeg er. Jeg må ikke lukke jer ud. Et øjeblik. Ja. Kan du se den der sidder der? Jeg kunne høre, der kom noget derfra. Det er vagt. Ja, goddag. Du taler med Axel Strøby. Vi er lukket inde på en afdeling heroppe, og vi skulle deltage i et videnskabeligt eksperiment. Men man har tilsyneladende glemt det, så nu kan vi ikke komme ud. Og vi står med nogle spændetrøjer på her, og vi vil gerne lukkes ud. Ja, ja, og jeg er prins Henrik. Jeg er også med i forsøget. Ja. Prins Henrik, gå tilbage på hjemstue. Og I andre kan også godt gå i seng. Ja. Ej, og jeg skal tisse. Jeg kan ikke engang hjælpe dig. Jeg skal tisse. Assad, kan du hjælpe nogen dage? Hvad er det, der sker? Ja, vi er ganske sagesløse. Nå, men det er de fleste heroppe. Altså, nu er Jens over. Prins Henrik! Ja, undskyld, prins Henrik. Så de er harmløse, det er ikke sådan. Nej, men jeg har lige stået og sagt, nu er vi også en andre ende, så nu bliver vi ikke troet lige med, hvad vi siger. Det er ikke trådende. To sekunder. Ja. Nej. Ja.
Ja. Ja. Axel. Ja, havde du overhovedet ikke mistanke? Jeg havde aldrig troet, det var så morsomt at blive fuppet. Jamen, fattede du ikke mistanke på det tidspunkt? Overhovedet taget ikke. Jeg fik jo et skværdigt brev fra Frederiksberg Hospital. Jamen, du var også vanvittigt sød, da du var der. Du siger, jamen, det skal jeg nok. Jamen, jeg er så autoritetstro. Du hoppede lige den spændetrøje. Men den har fået et alvorligt knæk, den autoritetstro. Og ham der, han tør ikke til at betro min skældning mere. Han er altså min frisør. Ja. Men du er lige ved, altså, du er lige ved at få dem på et tidspunkt, du kommer igennem til vagten, ikke? Og så siger du, det er Axel Strøby, men så kommer han jo lige i nakken på dig med trumfen til at sige, ja, og prins Henrik er også med. Jeg tænkte, nu er kongefamilien snart samlet. Men overvejede du på intet tidspunkt bare at opgive og lægge dig ind i en seng? Og så tænkte, det gjorde jeg altså ikke. Hanne kommer og henter mig, når opvasken er blevet for stor eller sådan noget? Nej, det gør jeg ikke. Det var lidt suspekt, at det var en vild mand. De var jo så vilde, de var meget vilde alle sammen. Og så var der en, der stod en hånd igennem en dør, men det var kun en papdør. Ja. Så tænkte jeg, altså, det er ikke mig at holde dem inde med sådan en tyk papdør, der må være noget galt. Og det var der jo også. Men jeg var aldrig tilgivet Tage. Aldrig. Ventede du ikke? Jeg har troet på Tage så på en juleengel. Ja. Tænk, hvordan det er at blive forrådt af en juleengel. Ja, først nu forstår jeg, hvordan Cæsar ville have følt det, da han blev forrådt af Brutus. Jamen, det lyder dumt at sige. Jeg som Cæsar. Et, to Tage, kan man så sige. Ja. Ja. Men Axel, nu skal du høre, jeg har en lille gave til dig her, ikke? Fordi det er en spændetrøje. Ja, nej, det er det ikke. Dog ikke. Fordi det er sådan et lille identitetskort, hvor der står, at dit navn er Axel Strøby, ikke? Nå. Og der står også, at du er skuespiller, og det er faktisk værgen, der har skrevet det under, og det er Søren Pilmark. Værsgo. Nej. Det. Og så. Jeg ved ikke, jeg har tak for hjælpen. Jamen vælg Axel, fordi du kommer jo i forgylden, fordi jeg har fået lavet en sådan en stribet spændetræs. Selvfølgelig. Ja. Og du vil gerne have din stribet, Axel. Ja. Den tør jeg sgu ikke vise Hanne. Axel, tak fordi du kom. Tak fordi du kom, Tage. Ikke?